Jeg ved godt, du er rigtig succesfuld, men du er faktisk slet ikke nået til dit peak-punkt endnu. Fantastisk. Ja, og jeg vil sige, det jeg får vist, det er, at du kommer du først rigtig til, når du har fået dit barn nummer to. Åh nej, for pokker. Nu gik det lige så godt, det her. Så skal vi jo hjem og knalde alligevel. Ja. Mig og min mand, altså. Ja, og han bliver så glad for det. Ja. For han vil nemlig gerne. Altså, både knalde og have et barn. Det er rigtigt. Han har spurgt dig. Men det er også en måde, fordi han tænker også, at så kan han få dig lidt mere derhjemme. Ja.